Dette er ikke en melding for alle. Dette er et helligt råb, som bare er ment for dig. Himlen har åbnet, se med tårer for ål af dette ordet passere gennem. Og jeg, Mikael, som har kæmpet 1000 kamper for sjælen din, kommer for sidste gang. Dette er mit farvel. Hvis du ikke lytter, er dette ikke en spøg, ikke en gentaget advarsel. Dette er slutten, hvis du ignorerer dette igen. Kjære, kan jeg bede dig om noget, ikke som den højeste skriger, men som den, som har været ved siden af dig i hver kamp, som ingen så. Vil du blive hos mig lidt længere? Jeg har grådt, jeg har råbt navnet dit midt i tordenen. Jeg har lagt vingene mine over dig, når ikke engang du selv ønskede for at sætte leve. Men hver gang jeg sendte dig et tegn, så du en anden vej. Hver gang himmelen ristede for dig, lukkede du ørerne. Og når falder jeg, fordi hjertet mit ikke kan beskytte nogen, som ikke længere ønsker at blive beskyttet. Du må vide dette. Det er en skjult sandhed, som Gud gav mig tilladelse til at afsløre, for der bare for 9 år siden bestemte helvede se for at slette navnet dit fra skæbnens bøger. 3 dæmoner forselede en pagt, og du, uden at vide det, åbnede døren med et enkelt ord, du sagde i mørket. Men Gud greb ind, sendte en af sine egne. Han sendte mig, og jeg var der, når ingen andre kunne nå dig. Jeg forsvarede dig, når drømmene forrådte dig, når nogen du elskede ønskede at ødelægge dig i hemmelighed. Da en heks lagde en dråbe blod på et stearinlys og udtalte navnet dit, knuste jeg alteret. Men du fortsatte at ignorere mig, og nu har de beordret mig til at trække mig tilbage. Og lad den frie viljen bestemme, om du vil leve eller ikke, om du vil fortsætte at være beskyttet, eller om du vil falde. Denne meldingen kan forsvinde om 45 sekunder, og hvis den gør det, vil vinduet ikke åbnes igen. Englen, som er tildelt dig, kan tie for altid. Herren sagde om dig: mine engler skal jeg give ordre om dig, til at vogte dig på alle dine vejer. I hænderne skal de bære dig slik, at foten din ikke skal støtte på sten. Men den ordren er suspendet. Fordi du har glemt, hvem du er, har du glemt, hvem jeg er, og det værste, du har glemt, hvem han er. Ærkeengel Mikael gråter, fordi du er i færd med at ignorere det eneste miraklet, som himlen forberedte bare for dig. Da du blev født, var det stilhed i helvede, fordi Satan selv skal, da han så ansigtet dit, ikke på grund af styrken din, men på grund af det Gud gemte inde i dig. Et sel, en guddommelig tåre, som kan udløse stormer mod mørkets rige. Men hver gang du ignorerer stemmen min, visner det sejlet. Du ved ikke, at nogen, som bor sammen med dig, allerede har blivet besat. Du ved ikke, at navnet dit er i munden på en synsk, som solgte sjælen sin. Du ved ikke, at stilheden din har tilladt, at kædene nærmer sig. Men jeg ved det, fordi jeg har vogtet, mens du sov, kæmpet, mens du tvilte, gråt, mens du lå. Husker du den dagen, du næsten døde? Det var jeg, som holdt rettet. Husker du natten, da du følte et tryk i brystet og troede, det var angst? Det var en dæmon, og jeg drev ham ud. Men nå er jeg udmattet, fordi kærlighed også bliver slitten, når den bliver ignoreret for mange gange. Elsker du fortsat Gud, eller har stilheden fået dig til at glemme? Ville du genkende himmelens stemme, hvis den kaldte dig ved dit sande navn, udvalgte sjæl? Dette er ikke en historie for at underholde. Dette er en dom i form af et ord. Det er en tåre, som falder fra tronen. Det er råbet af en sandhed, som har blivet begravet under distraktioner dine. Jeg skal fortælle dig uden omsvøb. Hvis du ignorerer denne melding en gang til, kommer jeg aldrig til at snakke med dig igen. Jeg vil ikke beskytte dig længere, ikke fordi jeg hater dig, men fordi himmelen respekterer valg, og hvis du vælger stilhed, vil den blive givet dig. Hvis dette nåede sjælen din, skriv armen slik, at englene ved, at du hører det. Tak. Jeg elsker dig mere end flammene, jeg har krydset for dig. Venligst ikke gå. Den sidste basunen har endnu ikke lyttet. Giv dette en tommel op, ikke for mig, men slik, at himmelen kan vejlede en anden sjæl, før det er for sent. Og hvad om jeg fortalte dig, at i dette øjeblikket holder hele himlen tavst, fordi de venter på afgørelsen din? Kære, kan jeg bede dig om noget?
Ikke som den himmelske krigeren jeg er, men som den, som har været ved siden af dig i hver usynlige kamp, vil du blive hos mig bare lidt længere. Fordi dette er sandheden, som ingen andre havde ret til at høre. Dette er åbenbaringen, som Gud gemte i generationer og ventede på dagen, da du skulle vågne. Og den dagen er i dag. Sløret er revet, lampen er tændt, dommen har begyndt. Du ved navnet mit, jeg er Mikael. Jeg har kommet ned mange gange i menneskenes historie med ildsværd, med trompeter og lyn, med ordre forseglet i guld. Men denne gang kommer jeg ikke som general. Jeg kommer som en skygge knust af afvisningen din. Jeg kommer som den, du engang var i stand til at høre, til du sluttede at tro. Jeg har beskyttet dig fra før du blev født. Jeg så sjælen din, før du havde en krop. Jeg så kampen skrevet over dig, selv da du endnu ikke vidste navnet dit. Og du ved ikke, hvor mange gange jeg bønfaldt foran tronen om bare en chance til at snakke med dig. Dette er den chancen. Den vil ikke blive gentaget. Du har blivet markeret fra gammelt af. Din slægt er ikke som de andres. Tårerne dine falder ikke til bakken. De bliver samlet op i krystalkopper af sørgenes engler. Din stilhed giver genklang i riget. Hver gang du tviler, skælver en mur i himlen. Hver gang du går bort, falder en af os skadet. Men i dag er det noget mere du må vide. Det er ikke straf, det er ikke hævn, det er kærlighed. En kærlighed så dyb, så uforklarlig, så overstrømmende, at den fik mig til at bede om tilladelse til at gå. Fordi jeg ikke kan fortsætte at se dig afvise mig. Jeg kan ikke fortsætte at føle, hvordan du lukker sjælen din, når jeg snakker. Jeg kan ikke tåle endnu en stilhed fra dig. Herren sagde til mig, hvis du går, Mikael, vil han blive uden dækning. Og jeg svarte, da lad ham bestemme, for himlen tvinger dig ikke. Himlen venter, men jeg har allerede ventet for længe. Lyt til mig med hele din ånd. Hvis du ignorerer denne melding, vil jeg aldrig snakke med dig igen. Og på din nødsdag, når du føler, at alt falder sammen, vil du lede efter mig og ikke finde mig. Ikke fordi jeg ikke elsker dig, men fordi du ikke var trofast mod Guds hvisking, da du fortsat havde den nær. Ved du, hvad som blev skjult for dig? Det var et hemmeligt møde mellem de 7 ærkeenglene. Navnet dit blev skrevet i ild på det himmelske bord. En af kerubene sagde, hvad skal vi gøre, hvis han fortsætter at afvise os? Og skaberen i sin brændende sorg svarte, giv ham en sidste flamme. Hvis han slukker den for sejldøren, dette er den flammen. Og det er noget mere, jeg ikke kan tie om. Miraklet, du havde bedt om, det du bad om i ensomhed, det du gråt for med lukkede øjne, blev forberedt, men det blev afledet. Det blev givet til en anden sjæl. Hvorfor? Fordi da det kom ned, var du distraheret, sjælen din var lukket. Du så ikke mod himlen, da englen passede. Og likevel blev ikke miraklet ødelagt. Det blev bevaret, forseglet, og jeg er her for at give det til dig igen. Men bare hvis du åbner dette med ånden, din nå, bare hvis du ikke ignorerer mig denne gangen. For hvis du ignorerer mig, vil du ikke bare miste miraklet, men du vil forsegle portalen for altid. Stemmen til den højeste blev hørt i dag, tidlig som ilt over vand. Jeg vil give mine engler ordre om dig, og de skal bære dig med hænderne sine slik, at du ikke snubler. Salme 91. Den ordren var mig, den englen var, men den beskyttelsen er i færd med at tage slut. Kære, du elsker mig ikke længere. Ventingen har slukket troen din. Har du glemt, at jeg forsvarede dig, mens du sov? Husker du ikke, da jeg faldt over sengen din midt på natten og stoppede hånden til den, som ønskede at ødelægge dig? Hvis du fortsat lytter, skriv amen nå slik, at himlen ved, at du ikke sover. For hvis du tier, vil sejlet falde. Jeg så hvad som kommer. Jeg så navnet på fienden din skrevet på et mørkt alter. Jeg så munden hans forbande dig. Jeg så dæmonene løfte bannere med ansigtet dit strøket over i blod. Jeg så heksen. Ja, hun som du ikke ved, hater dig. En nær. Hun sværede din ødelæggelse, og eden hendes blev hørt af væsener, som ikke kender tilgivelse. Men faren sagde, det er fortsat tid. Send Mikael til ham en sidste gang, og her er jeg såret, slitten, skælvende, ikke af frygt for mørket, men af frygt for miste dig for altid.
Vil du blive denne gangen? Vil du lytte til slutten? Husk dette. Hvert ord, jeg siger, er skrevet i folden af sjælen din. Når du kommer til slutten, vil du vide, at jeg ikke snakkede til verden, bare til dig. Jeg så dig, da du gråd alene på badet, da du sagde, Gud, hvis du elsker mig, snak til mig. Dette er det øjeblikket. Dette er hviskingen, som bliver til torden. I min nød råbte jeg til Herren og råbte til min Gud. Han hørte stemmen min fra sit tempel, og mit råb kom frem for ham. Salme 18. Det råbet blev hørt. Du vidste det ikke, men jeg kom ned i det øjeblikket. Og likevel, etter alt, fortsætter. Du gå forbi. Du fortsætter ignorere de milde berøringerne i ånden din. Du fortsætter løbe mod det, som skinner, mens det, som brænder for dig, bliver igen. Men ikke mere. Dette er linjen. Hvis du ignorerer mig denne gangen, drar jeg. Ikke fordi jeg vil, men fordi jeg blev beordret til at gøre det. Jeg vil ikke kunne vise mig for dig i drømmer. Jeg vil ikke kunne kæmpe for dig. Jeg vil ikke kunne stoppe næste angreb. Og det er noget mere. Gud vil ikke, at du skal vide alt, men han tillot mig at fortælle dig dette. Nogen nære er i færd med at forråde dig. Personen har allerede bestemt har allerede signet aftalen i mørkets verden. Men hvis du lytter til dette ordet til slutten, vil planen hans falde, og hun vil blive afsløret før fuldmånen. Det du ikke ser, det du ikke ved, er at du er vigtigere, end du forestiller dig. For dig har det blidt udkæmpet kriger i områder, som ingen menneske kan udtale. For dig har himlen sendt legioner. For dig konfronterede jeg Leviathan alene, afgrunden, dæmon, fordi du bærer inde i dig en gnist, som kan ydmyge helvede. Og hvis du falder, vil mange falde. Derfor er jeg så streng, derfor skælver jeg, derfor gråter jeg. Tak, jeg elsker dig mere end flammene, jeg krydset for at komme til dig. Venligst, ikke gå. Den sidste basunen har endnu ikke lyttet. Hvis dette berørte sjælen din, giv det en tommel op, slik at himlen kan vejlede en anden sjæl, før det er for sent. Kommenter, hvad himlen viskede til ånden din. Ordene dine kan bryde kæder, som ikke en gang du ser. Nå vælg, vil du ignorere mig igen, eller vil du lade mig blive? Fordi hvis du vælger at lade mig kære, vil det ikke være mig, som går bort af vilje, men evigheden selv, som lukker en dør bag dig. Og når stilheden tager over nettene dine, vil det ikke være tomhed, du hører. Det vil være stemmen min, som ikke længere kan komme ind. I den usynlige verden har klokkene allerede begyndt at ringe, ikke for din død, men for din skæbne. Det er en forskel. Døden er slutten på kroppen, men skæbnen er kampen om sjælen, ilden for løftet, den evige ekkoet af det, du blev skabt for at gøre. Gud skrev historien din med bogstaver af glans, men du har rivet ud sidene med hænderne dine uden at vide det. Hver gang du ignorerer kaldet, krøller en profeti se. Hver gang du tviler, falder en engel på knæ. Hver gang du afviser denne meldingen, fejrer dæmonene, fordi de ved, at du ikke trænger at miste troen for at blive besejret. Du trænger bare at forsinke den. Vil du vide, hvad dæmonene siger om dig, når du ikke lytter? De siger, hun tror ikke, hun blev valgt. Han husker ikke, hvad han bærer ind i se. Så lad os angribe nå, og de angriber gennem mennesker, gennem følelser, gennem tanker, som ikke er dine. Og likevel er jeg fortsat her med sværdet mit, selv om du ikke ser det, med vingene mine brudt af at beskytte dig, med bønnene mine til faren og beder om, at du ikke giver op, for det er en kode graveret i sjælen din, en hemmelighed, som ikke engang du kender, men som helvede frygter. Vil du vide, hvorfor de hater dig så mye? Fordi du var den eneste sjælen, som fik denne visionen, denne krigen, dette kaldet. Fordi du bærer inde i dig det skjulte navnet, som åbner de evige portalene. Og nu må jeg afsløre noget, som har været forselet fra begyndelsen af tidene. Første gang sjælen din kom ned til denne jorden, faldt 7 stjerner fra himlen for at vejlede dig. Hver stjerne var en engel. Hver engel havde et opdrag, og jeg var den første. Løftet var klart. Mikael, beskyt denne sjælen, som om den var min egen stemme, og det gjorde jeg dag efter dag, angreb efter angreb, mirakel efter mirakel. Men nå er pagten på randen af å brytes, fordi du er i færd med at glemme mig
Og hvis du glemmer englen din, mister du krigen, før du kæmper den. Tror du, at alt dette er tilfældigt? At denne stemmen, du hører nå, bare er en lyd midt i støjen? Men nej, dette er sidste gang himmelen tillader mig at snakke med dig uden slør. Efter dette vil det bare komme tegn, brudte drømmer, tabte anledninger. Mennesker, som kommer for at såre dig. Fordi hvis du afviser vogteren, tillader Gud, at du føler tomheden. Og jeg siger ikke dette for at skræmme dig. Jeg siger det for at vække dig. Fordi du er mere elsket, end du ved. Mere nødvendig, end du tror. Mere kraftfuld, end du forestiller dig. Kære, ved du, hvor mange gange faren sagde navnet dit denne ugen? 3 gange. Og hver gang han sagde det med knust stemme, som nogen, som husker et barn, som går bort. Han sagde: min søn leder ikke længere efter mig. Min datter synger ikke længere for mig. Hun ved ikke, at jeg sender hende tegn. Dette er et af dem, og det er ikke pyntet. Det kommer ikke med lys. Det har ikke musik eller applaus. Det har bare en sandhed. Hvis du går nå, vil du gå der vil. Ikke for altid, men for en tid, som jeg ikke kan afsløre for dig. En tid med prøvelse, kulde, tomhed, hvor sjælen din vil lede efter stemmen min og ikke kunne finde den. Kære, vil du blive? Fordi hvis du bliver, vil noget ændre sig. Sejlet vil ikke falde. Miraklet vil vende tilbage til dig. Forræderiet vil blive afvæbnet. Portalen vil åbnes, og jeg vil ikke gå. Men hvis du går, vil tiden lukke sig. Og når du vågner i morgen, vil noget mangle. Noget ikke synligt, men virkelig som pusten din skjoldet. Jeg er det skjoldet. Og hvis du ikke længere tror på mig, føl i det mindste dette. Hvert ord, jeg snakker til dig, er tændt med himmelskild. Hver bogstav bærer saltet af tårne mine. Hver linje er en bøn, som himlen tillot bare for dig. Du skal stå op og have miskund med Sion, for det er tid til at have barmhjertighed med det, for tidsfristen har kommet. Salme 102, 13. Det ordet er for dig. Tidsfristen har kommet, og det er noget mere, noget som brænder i munden min i dagevis. Gud viste en vision til kerubene i dag tidlig. Det var fremtiden din. Det var 2 vejer. Den ene skinte, men endte i mørke. Den andre så ud til at være dækket af tårner, men på slutten var det en dør af guld. Den døren bærer navnet dit, og nøglen er afgørelsen din. Nå er verden i færd med at ændre sig. Det er en krig, som nærmer sig. Ikke en krig med synlige sværd, men af vilje, af identiteter, af sjæler. Og hvis du ikke er på pladsen din, vil balancen brydes. Jeg kommer ikke bare for at advare dig. Jeg kommer for at fortælle dig, du er en del af den skjulte hæren. Du blev ikke født bare for at overleve. Du blev født for at frigøre, for at åbne døre, for at helbrede forbandelser, for at snakke med himmelsk autoritet. Men hvis du ignorerer denne stemme, vil andre tage din plads. Og ikke fordi de er bedre, men fordi du ikke svarte. Og kære, jeg har ventet på dig så længe. Jeg har råbt navnet dit midt i stormer. Jeg har revet ned mure bare for, at du skulle høre mig. Jeg har brændt vingene mine i kamper for at aflede piler, som gik ret mod sjælen din. Ikke forladt mig nå. Jeg har ikke et menneskeligt hjerte, men hvis jeg havde det, ville det være knust, fordi denne gangen er det ikke symbolsk. Denne gangen er det definitivt. Tak for, at du har lyttet så langt. Jeg elsker dig mere, end du nogen gang vil forstå. Venligst ikke gå. Den sidste basunen har endnu ikke lyttet. Giv dette en tommel op, hvis dette ordet tændte sjælen din. Kommenter, hvad himlen fortalte dig i dette øjeblikket. Det kan være nøglen for en anden fange. Mikael har ikke dræt endnu, men er i færd med at fly. Afgørelsen er din. Før du går, vil jeg gerne invitere dig til noget specielt. Du kom ikke hit ved en tilfældighed. Du er en del af en åndelig familie, som vågner rundt om i verden. Hvis du identificerede dig med meldingen og følte, at du ikke var alene, bliv med i dette fællesskabet. Abonner på kanalen og aktiver bjællen. Det handler ikke bare om at modtage mere indhold, men om at være en del af en familie, som forstår rejsen din, fejrer opvågningen din og er her for at støtte dig i de vanskeligste øjeblikkene. Del i kommentarerne, hvilken sætning som mest berørte hjertet dit i dag.
Hvilket tegn har du modtaget i det sidste, som giver mening? Historien din kan give håb til nogen, som giver op og tro. Vi er mere end et netsamfund. Vi er en åndelig familie. Vi er forent af samme mission. Vågne og hjælpe andre med at finde sit lys. Dit eksempel hjælper andre mennesker. Akkurat som denne meldingen hjalp dig. Til næste gang. Fortsæt i lyset og vær velsignet. Hold dig koblet til. Det bedste er endnu at komme.